vi siger Hansen. Heppa! Jæva! Heppa! Og skulder Hansen. Heppa! Og den anden skulder Hansen. Heppa! Og kom igen Hansen. Heppa! Heppa! Godt. Kom så. Ja, op. Yes. Sådan. Yes. Op. Rolig Hansen. Stille og rolig. Yes. Det er trøjen. Ja, det er trøjen. Sådan der. Ud med armen Hansen. Og vi siger Heppa! Og det er nu de andre kommer ind. Vi præsenterer herovre. Nu er det. Så kom ind.